seedet over i første runde, men kan så allerede i anden runde møde den firedobbelte Grand Slam-vinder Naomi Osaka, som Tauson spillede finale mod i Auckland i januar. Skulle Tauson vinde sin første kamp, kan hun derefter igen stå over for den 17-årige russiske teenage-sensation Mira Andreeva, der slog Tauson i finalen i WTA 1000-turneringen i Dubai i februar. Så lodtrækningen kunne næsten ikke være blevet værre for Tauson, vurderer vores tennisekspert. Det er en ond lodtrækning, hun har fået. Du var selv inde på det. Det er jo nærmest den værst tænkelige lodtrækning. Når man ser hele lodtrækningen, så er der mange i gåsøjne lette kampe, og hun har været inde i Osaka og skulle slå Osaka, som har vundet Grand Slam, så er det som hun lige har tabt det. Så det er virkelig op ad bakke for Clara Tauson. Og Rune får enten australsk eller fransk modstand i sin første kamp i Indian Wells. I kan få det fulde overblik over lodtrækningen for både Tauson og Rune inde på sporttv2.dk. Så til fodbold. Den dansk-engelske angriber Mika Biereth, der i øjeblikket scorer masser af mål for franske Monaco, har en fremtid på Danmarks A-landshold. Det siger landstræner Brian Rimer i det nye afsnit af Totalfodbold på TV2. Det er jo et spørgsmål, om han vil. 22-årige Mika Biereth skiftede i januar fra Sturm Graz i Østrig til Monaco i den her har han scoret 10 mål i 10 kampe, blandt andet ved at lave hat-tricks i 3 hjemmekampe i træk for monegaskerne. Biereth, der har spillet U21-landskampe for Danmark, har endnu ikke været udtaget til det danske A-landshold, men det kommer altså til at ske, lyder det fra landstræneren, der dog ikke vil garantere, at det bliver til de forestående Nations League-kvartfinaler mod Portugal. Om det bliver til den kommende udtagelse, eller om det bliver på et senere tidspunkt, så er jeg sikker på, at han har en fremtid for Danmark, og jeg glæder mig faktisk til, at den danske befolkning også kan møde ham den dag, hvor den kommer, fordi det er faktisk på mange måder en kanonfyr og en kanonfodboldspiller. I programmet Totalfodbold er der meget mere fra Brian Rimer. Han taler blandt andet om sit liv som landstræner og de kommende store kampe mod Cristiano Ronaldo og Portugal i Nations League, altså det er på TV2 Play. Så til Superligaen, hvor AGF i dag har forlænget kontrakten med den snart 40-årige målmand Jesper Hansen. AGF oplyser på klubbens hjemmeside, at den erfarne målmand har forlænget sin kontrakt frem til sommeren 2026. Fodbolddirektør Carsten Jensen understregede i forbindelse med forlængelsen, at den aldrende keeper fortsat er en vigtig mand for Aarhusholdet og i flot fysisk form. Jesper Hansen har spillet i AGF siden 2021, hvor han kom til fra ligakonkurrenterne fra FC Midtjylland. Og mere Superliga, for der venter nu Brøndby svære kampe for at komme med i mesterskabsspillet efter en ny skuffelse i aftes mod Lyngby. I hjemmekampen på Brøndby Stadion var gæsterne fra Lyngby, Superligaens nummer næstsidst, længe på vej mod sejren på et mål her af Frederik Bytkjær. Men i kampens overtid fik Brøndbys belgier Jordi van der Berge reddet en uafgjort i det ene point betyder, at Brøndby akkurat er tilbage i top 6, som giver adgang til mesterskabsspillet. Men der mangler 2 runder. Van der Berge. Ikke Van der Berge. Det er 2 ekstremt vigtige kampe og svære kampe, der kommer, så det er ekstremt vigtigt, at vi får hovedet videre og så bare få tændt en ny gnist, som forhåbentlig kan bære os i de sidste 2 kampe. Ja. Der er lige nu på 32 point i Superligaen og kæmper om 3 pladser i mesterskabsspillet, og det der hviler et ekstra stort pres på Brøndby, vurderer fodboldekspert Nicoline Kaspersen. De 3 andre hold, Randers, Silkeborg og Nordsjælland, vil alle sammen godt kunne overleve en sæson, hvor de ikke er kommet i top 6. Det er jo ikke forventeligt, at Randers og Silkeborg skal i top 6. Nordsjælland har lavet en kæmpe udskiftning, så derfor vil det også kunne være relativt forsvarligt, hvis de ikke går ind i top 6. Men det er klart, at Brøndby i min optik, der går ind i de her sidste kampe med allermest pres på sig. Videre til Champions League-fodbolden. Her er der i aften spansk lokalopgør, når Real Madrid og Atletico Madrid mødes i de første af 2 kampe i ottendedelsfinalerne. Og det bliver et meget tæt opgør mellem de 2 cheftrænere, Carlo Ancelotti og Diego Simeone. Statistisk set er det dog Real Madrid, der er favorit. De hvide har vundet de seneste 4 opgør mod bysbørnene i Champions League, blandt andet i finalerne i 2014 og 16. Kigger man på ligaen Madrid, der er i bedre formhold, er lige nummer 2 i den bedste spanske række, 2 point foran Real Madrid. El partido es igualado, competido. No podemos pensar que de tomar una gran ventaja mañana no es posible, porque el rival que compite muy bien, fuerte, eliminatorio, va a ser absolutamente igualado hasta el final. Nosotros sabemos que vamos a enfrentar a un rival importante, al cual respetamos y sabemos también nuestra fuerza. Nuestra fuerza las conocemos, las potenciamos, la buscamos generar y evidentemente mañana buscaremos jugar el partido donde creemos que le podemos hacer daño. Det var sporten.
Flere nyheder om lidt, men først en vejrudsigt på Gersø. Jeg er ganske blæsende over Danmark i dag, men solen har fundet vej gennem skyerne efterhånden, og er på vej ned over Europa fra Storbritannien hen over Mellem-Europa. Der er vinden mindre kraftig, og der er altså rigtig forår. Det vejr Midteuropa. fra torsdag. I dag der kan vi se lidt friserede skyer hen over Danmark, lidt højtliggende cirroskyer, men alligevel kommer der fint med lys igen mange steder. Det vil der gøre resten af eftermiddagen. Det er okay lunt. Mange steder har været op og rørt ved 10 grader, så altså fortsat sådan 8-9-10 grader, og en del sol kommer igennem. Men ret blæsende med en frisk vind fra vest, så altså blæsende og sådan lidt stødende vind. Faktisk frem mod morgen vil det nogle steder blive endnu mere blæsende, end hvad vi har set i dag. Og lad os kigge på i morgen onsdag, jamen det ser ud til at være en kuling fra vest-sydvest. Stort set tørvejr, og ja, dagen igennem lidt sløret sol. Mest vil der nok være over det sydlige halvdel af landet. Lidt flere typer af skyer kan der være længere mod nord. En gennemsnittermeter, der kommer op på en 10-11 grader, hvor det bliver varmest. Det bliver meget varmere her i løbet af ugen. Fra torsdag aftager vinden. 16 grader på lørdag. Det er kun i marts. Det er meget pænt. Hvad? Det er pænt, nå. Ja, men det er jo ikke så betryggende. Altså, så kan det godt være, at der kun går 20 år før vandlinjen er herude. Ja, det er så rigtigt. I stedet for 40 til 50. For det her, det er ved at være vandkants Danmark. Xpeng-ejere er ladepauserne næsten lidt for hurtige. Og nu får du en Xpeng G6 til under 300.000, og det er næsten lidt for billigt. Xpeng. Lynhurtig opladning, 7 års garanti, altid meget udstyr, med en lidt hektisk kaffepause. Er du mulkjole med? Er du mulkjole? Jeg ved. Mulkjole? Det regner ikke. Jeg tror faktisk, den hedder Ario Mulkjole. Det er nede... Ja, det er sådan en gut, der kom til Australien. Så hele tiden så han sådan en ældre aborigine. Eller aborigine. Ja. Tror jeg faktisk, de siger dernede. Og ham, det han så også ham. Men så han så også, da han kom kørende ind i byen, lige pludselig så han så, at der var vand over ham. Og hans, altså hele byen var oversvømmet. Og så viste det sig, at altså så kom han i kontakt med ham der, den ældre, som har været en shaman. Han har det. Shamani. Og jamen, mulkjole, det er sådan en, der kom fra vestpå. Altså der til dem. Og når han kom, så ville der komme en gigantisk bølge, og så skylle ind over det.
det meste af det australske kontinent. Men det sjove ved det, eller det korte og lange er egentlig, at efter han havde fået forklaret alt det der, ham der fra vestpå, jamen så spurgte ham den gamle der, om han var mulkyver. Og det måtte han jo så. Han havde så også været ude ved deres, de havde sådan nogle hemmelige grotter, hvor der var tegninger om med mulkyver der. Og så ville der komme en gigantisk bølge skylle ind over. Jeg vil tro, det har været en tsunami. Eller for at citere Pia Kjærsgaard. Tsunami, ja. Men altså, det beviser jo bare, hvor mange hun har hjemme oppe i hovedet. Ikke at jeg mener, at man er dum, bare fordi man ikke kan stave, fordi, eller kan, ja, fordi både Niels Bohr og Albert Einstein, de blev anset som sinker i skolen, fordi de var ordblinde. Så det er ikke ensbetydende med, at man ikke kan tænke. Altså Niels Bohr, det var jo ham, der var først med det der, hele det der entanglement, med at alt er sammenhængende. Ej, det var han jo så ikke, fordi det er gammelt wisdom fra østpå, fra østens vise lærdom. At alt i universet hænger sammen og er forbundet. Så sådan er det. Det var også vildt, at jeg fandt en bog. Jeg var inde i en boghandler, eller sådan en second-hand boghandler i Nepal, hvor der var en bog på dansk. Østens Vises Liv og Lære. Nummer 3 ud af 4. Er det også specielt? Meget specielt. I Kathmandu kommer han til. Der kan du se, hvor lille Danmark er. Ja, hvor lille verden er. Ja. Eller hvor lille universet er. Jamen, sådan kan man også sige det. Ja. Ja, og så mødte vi også en fra Algeriet, som har boet 8 år i Rødovre. Et par 100 meter fra mig. Jeg har aldrig set ham før. Ham mødte vi på en camp i Delhi. Ja, det var lidt specielt, fordi jeg snakkede med ham en del gange på engelsk. Så lige pludselig en dag, så sad der bag os og snakkede med nogen fra Lyngby på dansk. Ja. Og så... Hvad for noget, mand? Kan du dansk? Så flyngede dit hoved bare en mindre smule. Ja. Temmelig en del. Temmelig en del. Jeg optager det her, Mikkel. Jeg er ved at lave en film. Så kan jeg se, om den... Hvad sker